Hej Martin. Jeg vil nu præsentere spørgsmål 1, som omhandler stykkevis lineære funktioner og formlen for A og B. Og mit første spørgsmål i del 1, spørgsmål A, det er med udgangspunkt i min emneopgave, skal jeg redegøre for centrale del af emnet lineære funktioner. Hvis vi lige starter med at skrive den generelle forskrift op for lineære funktionen efter det, y er lige med f af x er lige med ax plus b, hvor de to konstanter det er a og b, og grafens skæringspunkt det er b, også kaldt for konstantleddet. Grafens hældningspunkt det er a, og hældningskoefficienten det viser, hvor meget den afhængige variabel f af x ændres, når den uafhængige variabel x den øges. Og den funktion den er lineær, det vil ligesom sige, at grafen er en ret linje. Ja, det venter om. Og så i forbindelse med min redegørelse skal jeg så forklare det her delspørgsmål, som lyder på at redegøre for grafen og for forskriften for en stykkevis lineær funktion, og forklare desuden, hvordan forskriften for de enkelte stykker af funktionen kan bestemmes ved hjælp af formlerne a er lige med y2 minus y1 over x2 minus x1, og b er lige med y1 minus ax i første. Og når en graf den er en lineær funktion, når en graf er stykkevis lineær, så vil det sige, at den har en afbræk eller spring. Jeg har lige tegnet det eksempel op her. Jeg skal ikke lige tage det der streg ud her, men er det et eksempel, der var vedhæftet. Og i eksemplet kan ligesom ses, at grafen har et spring, men begge stykker er lineære. Og det er netop derfor, det er en stykkevis lineær funktion. Og hvert stykke der afsluttes med enten en ikke fyldt prik eller med fyldt prik, som man kan se her. Og det vil sige, at hvis prikken er fyldt, så hører punktet med til grafen. Og hvis prikken ikke er fyldt, så hører punktet ikke med til grafen. Og så vil jeg lige skrive et eksempel op på en stykkevis lineær funktion, som ser sådan her ud. F af x og lige med. Det er egentlig et eksempel, som du også plejer at bruge. 2x plus 4 for minus 3 mindre end lige med x mindre end lige med 0. Og fortsætter minus 0,5 x plus 4 for 0 mindre end x mindre lige med 4, undskyld. Og x minus 3 for 4 mindre end x mindre end lige med 8. Og det ser ligesom sådan her ud, ja. Og det der står til venstre herinde, det er kaldt for delfunktioner. Og her ser man hældning samt skæringspunkt med y-aksen for det enkelte stykke. Og det er ligesom en normal lineær funktion. Og det der står til højre herinde, som herovre, det angiver, når det enkelte stykke starter og stopper i forhold til x-aksen. Det vil sige, hvor langt et stykke er fra venstre mod højre. Og det er ligesom det, vi kalder for begrænsninger. Og forskriften for stykkerne, altså delfunktionen, det beregner vi hver for sig. Det vil sige at finde en forskrift til hver stykke. Og det gør os ved at finde 2 punkter på hvert stykke, og så indsætte dem i formlerne for A og B. Og hvis vi skal udregne delfunktioner med udgangspunkt i billedet, som er brugt til eksempel for opgaven, som er det her, så har jeg brugt funktioner, eller punkterne, minus, det skal op her, minus 2,3 og parentes 0,-2. Og minus 2, det er x1, og 0, det er x2, og minus 3, jeg skal lige have skrevet minus 3 her, det er klar. Og minus 3, det er y1, og minus 2, det er y2. Og hvis vi ligesom skal sætte den ind i den formel, som du havde vedhæftet, den kan lige læse højt, altså det der a y2 minus y1 over x2 minus x1, så vil det altså komme til at se således herude. A er lige med, det er minus 2 minus, det er 3, nu skulle det have været et, over her, 0 minus parentes minus, nu skulle bare have været en parentes der, ja. Og hvis vi tager b, kan vi lige skrive hernede, b er lige med parentes minus 3, parentes slut minus 0,5 gange, når så ligger hernede, parentes minus 2
som så er lige med minus 2. Og det vil så sige, at den første delfunktion, det er så f af x er lige med, vi skriver op her, f af x er lige med 0,5 x minus 2. Ja, det er så den første delfunktion, som er det der. Og ved det andet stykke, så har jeg så sådan andre punkter, lige finde den anden papir her. Ja, ved det andet stykke, der er taget punkt 2,4 og 5,1. Og der er 2 så x1 og 5 er x2, 4 er y1 og 1 er y2. Og hvis vi skal sende en udregning, så vil det så være lige med 1 minus, hvad er det 1 tal? 1 minus 4 og 5 minus 2, så er lige med minus 1. Og b er lige med 4 minus, parentes minus, hvad det var for helvede, minus 1 gange 2 er lige med 6. Så det vil så sige, at den anden delfunktion, det er så f af x er lige med minus 1x plus 6. Så ligesom fundet de to delfunktioner. Og eksemplet igen her, så kan man se, at vi ikke ved, hvornår det første stykke starter, men det stopper ved 2, så derfor ligesom fra minus uendelig til 2. Og der er punktet ikke fyldt, så det tæller her ikke med i grafen. Ja. Og ved det andet eksempel, der er begge prikker fyldte, som vi ser her. Det betyder, at punkterne i enden tæller med, og derfor skal der være en streg under ulighedstegn, som jeg laver senere her. Ja. Og det ses at for eksempel, at stykket går fra 2 på x-aksen til 8 på x-aksen. Og derfor opskrives begrænsningen for den her. Således her, vi skriver her, 2 mindre end lige med x mindre end lige med 8. Og jeg glemte at nævne den anden til den første stykke til begrænsning, der lyder det. Så er det minus uendelig. Jeg kan aldrig finde noget at lave. Mindre end lige med x mindre end 2. Ja. Og nu har vi ligesom fundet de her to begrænsninger. Den første her kommer lige omfang, og nummer 2 her. Og nu kan vi så opskrive funktionen for en stykkevis lignende funktion med de netop fundne begrænsninger og delfunktioner. Så de her to plus de to delfunktioner, jeg fandt før. Det vil vi så lige skrive, der er lige plads her. F af x 0,5 x minus 2 for minus uendelighedstegn og x igen. Mindre der lige med x mindre end 2. Og den anden her, der er også ikke så meget plads, minus 1 x plus 6. Lige lave den under for 2 mindre lige med x mindre lige med 8. Ja, så er den udregnet og opskrevet funktion for en stykkevis lineær funktion med de fundne begrænsninger og delfunktioner.